Jeg hedder Søren Denitsen, og jeg har lige sammen med medlemmerne i Godmorgen Latterklubben grint i et helt kvarter. Og holdt jeg helt højt nu. Altså, det har jeg ikke prøvet før på den måde, og det er jeg sikker på, at medlemmerne heller ikke har. Men sikke en energi og sikke en start, og ja, det er enormt lang tid, men de har også øvet sig i over en måned, og det har jeg jo også. Jeg vil egentlig bare dele med, at jeg synes, jeg er fuldstændig pumpet med energi nu, og er slet ikke til at pille ned, og den energi vil jeg gerne give dig lidt. Hvis nu du skulle have lyst til at prøve at grine hver morgen sammen med mig og de andre medlemmer, så kan du tilmelde dig en gratis prøveuge her på Facebook-siden. Der er sådan en menulinje her øverst, hvor der står prøv gratis, eller prøv en uge, eller sådan noget. Og den udfylder du bare, og så er du faktisk klar til at grine sammen med mig og de andre medlemmer fra på mandag. Jeg glæder mig enormt meget til at grine sammen med dig, og give dig noget energi, fordi det er det latteren den gør. Kan du have det rigtig, rigtig godt indtil da, og ja.